Hvis du skulle være interesseret i at komme i form og lære at orientere dig i terrænet, så kunne du for eksempel melde dig ind i OK Meldfart. De havde første træningsdag for de unge her i mandags, og det var kl. 17 ude ved Naturparken i Hindsgavl. Skulle du være interesseret, kan du møde op igen kl. 17 næste mandag. Nej, hvor er vi mange! Jeg tror, det er en 11-12 nye ansigter. Det er jo helt vildt lækkert. Lige så godt som bære. Velkommen til. Så skal vi i gang. Det er Thomas, der har lavet baner i dag. Og det vil han nok sige noget om lige om lidt. Jeg vil lige sige noget andet først. For dem, der er gamle og står med sådan en mælkertrøje herpå, så vil jeg sige, at de fleste af jer, de hjalp i påsken. Folk har været helt vildt glade for det arbejde, vi har lavet. Og I har hjulpet til og gjort det rigtig, rigtig godt. Fordi at uden jeres hjælp på børnebaner og parkering og i kiosk og ja, der hvor I har hjulpet, det har været rigtig, rigtig godt. Så vi er nogen, der er rigtig glade i bestyrelsen, fordi vi laver sådan et godt stykke arbejde alle sammen. For at blive lidt klogere på orienteringsløb, fik vi også en snak med ungdomstræneren, og han hedder Thomas. Thomas, det er første dag OK Meldfart skal ud og løbe her, eller i hvert fald de unge skal. Kan du fortælle mig lidt om, hvad laver de unge, når de møder her? Jamen, vi er cirka en par 30 ungdomsløbere, det vil sige, det er i alderen fra 7-8 år og så op til en 14-15 år. Den ældste er måske 16 i dag, det vi kommer til at se i dag. Det vi gør, det er, at vi bygger sådan en træning op her om mandagen til vores ungdomstræning, som er baseret på noget fysisk træning, nogle opvarmningsøvelser, nogle øvelser, kan man sige, sådan ligesom til at komme i gang med. Også for at få lært de unge, at opvarmning er en god idé, og få pulsen op og sådan nogle ting der. Når vi laver det her opvarmning i store børn, ja, så er det sådan noget med sådan lige at få varmet ledene godt op. Det er sådan noget med at stå sådan her. Så plejer de altså at gøre det samme. Så har vi nogle tekniske øvelser, hvor vi laver noget træning med kompas for at lære, kan man sige, nogle basale orienteringsmæssige færdigheder på den her måde. Vi laver nogle øvelser, hvor vi laver nogle små kort, hvor man får lov at løbe nogle hurtige baner på de her små kort her. Og så går vi som regel også i skoven, kan man sige, heromme bag ved Naturcenteret her, og så løber vi nogle reelle orienteringsbaner, hvor de bliver udfordret, kan man sige, på alle de her færdigheder eller alle de her forskellige tekniske ting, der er i orienteringsløb. Ja, man kan sige, der er jo, altså det at kunne løbe, det er én ting, men der er jo meget forskel på, om det er orienteringsløb eller det bare er at løbe. Ja, det er korrekt. Altså vi ser jo rigtig mange unge mennesker og unge, der kommer her, som er dygtige til at løbe, rigtig gode til at løbe. De har måske gået til håndbold, de har gået til fodbold og kan løbe rigtig stærkt også. Det, der er desværre i orienteringsløb, det er sådan set egentlig også at få hovedet med. For meget orienteringsløbet, det foregår i hovedet. Det er et spørgsmål om at kunne koncentrere sig, se nogle detaljer ude i terrænet, opfatte, hvad det er, man ser, få det sat over i forhold til det kort, man så har den her bane på, og så, skal vi sige, orientere sig i forhold til de her ting her. Og det er en svær disciplin. Jeg kunne forestille mig, når pulsen den stiger, ikke, men man skal hele tiden navigere og vide, hvor er jeg, og hvad retning skal jeg løbe. Ja, og det er, altså det er som du siger, det er med pulsen oppe, ikke? Og det skal jo helst gå stærkt det her, fordi det er en konkurrencesport også, ikke? Hvor det gælder om at løbe banen hurtigst muligt og lave færrest mulige fejl. Men nogle gange, så kan det også godt betale sig at sætte tempoet ned, fordi det netop bliver svært derude. Jo hurtigere du løber, jo nemmere er det sådan set egentlig også at lave det, vi kalder et bum. Det vil sige at lave en fejl derude i terrænet, ikke? Hvor man så kommer til at løbe alt for langt den forkerte vej. Så nogle gange, så gælder det også om at simpelthen at sætte tempoet ned. Og det er svært i sig selv, det der, når man egentlig gerne vil løbe stærkt, ikke? Så pludselig også at skulle til at sætte farten ned for at få alle detaljer med og se, hvor man er henne og så videre. Ja, så selvom man er måske den hurtigste løber, så kan der en, der løber langsommere, men hvis han er bedre til at finde vej, så kan han sagtens vinde. Ja, lige præcis. Så vi har nogle ungdomsløbere her, som egentlig ikke nødvendigvis er dygtige til at løbe hurtigt, men faktisk er meget dygtige til at finde vej. Og de, som du siger, de får også gode medaljer med hjem til de stævner, de løb, vi er ude til. Har I mærket en stigning interesse? Det er jo meget moderne at komme i form for tiden. Får I flere unge i klubben?
Altså, vi har oplevet, inden for de sidste år, har vi oplevet en stigning i, til de her mandagstræninger her, altså i ungdomsafdelingen. Ja. Ikke? Vi kan godt prale lidt, fordi vi er faktisk den klub i Danmark, der har den største andel af ungdomsløbere i forhold til den samlede medlems, det samlede medlemstal. Det er et stort plus for en klub, kan man sige, for det er trods alt fremtiden, kan man sige. Det er fremtiden, ikke? Og det bliver jo spændende, det er sjovt at arbejde med de her unge her. Vi kan altid bruge flere unge, så... Men hvis man nu skulle have lyst til, nu har vi lige nævnt, det er det hver mandag, man løber her fra Naturcenteret? Ja, lige her i opstarten på året, nu er det den første dag, sådan, hvor vi laver den officielle mandagstræning, som vi kalder det. Der er det her fra Naturcenteret, næste mandag er det også fra Naturcenteret, det vil sige den 11. april. Derefter begynder vi at komme lidt rundt i de skove, vi har i området her. Vi løber ned i Tejlgårdsskoven, vi løber i Kongeboskoven. Vi skal et smut over og løbe over på den anden side, over i noget, der hedder Damgårdsskoven, og i Hannerupskoven over ved Fredericia, så vi kommer lidt rundt. Er det så via jeres hjemmeside eller sådan noget, at løberne holder sig orienteret, hvor skal vi egentlig møde hen? Ja, altså hjemmesiden okmelfar.dk eller Facebook-siden, der også hedder okmelfar, der ligger en plan for de træninger, vi har lavet, som vi kalder det en køleskabsseddel. Den ligger klar, så man lige kan hænge den op på køleskabet og så se, hvor er det, vi skal træne henne den her mandag her. Hvis man nu er så lidt ældre, men måske godt kunne tænke sig at løbe på en anden måde, fordi orienteringsløb, det er stadigvæk løb, men man skal gøre det på en helt anden måde. Hvornår skal de så møde op? Vi har seniortræning, som vi kalder det, og det er stort set for os alle sammen. Der dukker også ungdomsløbere op. Men vi har det, vi kalder seniortræning om onsdagen. Og det er også sådan forskellige steder. Der kommer vi lidt længere omkring, end vi gør til ungdomstræningen om mandagen her. Men i skove i området her. Og det er også på okmelfar.dk, man kan se, hvor man skal møde op. Så i det hele taget, hvis man er interesseret i at komme til at løbe noget orienteringsløb, så ind på jeres hjemmeside der, og så kan man finde alle oplysningerne. Men du skal have tak, fordi du lige vil snakke kort med os. Ja, selv tak.